Og vi er så klar med anden runde mellem Myva som Protoss og Shingle som Zerg. Denne gang på kortet Steps of War. Det er meget korte map. Korte kort. Med et par træer i midten og et par Zelnaga Watchtowers for skudt lidt op rundt omkring på kortet. Det bliver spændende at se, om Myva han vælger at gå efter Two Gate igen. Myva der altså starter hernede i venstre hjørne, og Shingles der starter op i tophjørnet. Om han vil prøve at gå efter sådan et Bailing Bust igen, og så han reklamerer for vores dejlige sponsorer, altså som har været med til at lægge nogle rigtig gode præmier i den her turnering. Billigspil.dk, coolskins.dk og headweb.com, som altså har været med til at samle en præmiepulje på 1434 kroner i alt til første, anden og tredje præmien selvfølgelig spredt ud. Overlorden her begynder lige så stille at sejle flyvende ned mod Protoss-basen her. Protoss-basen, som hurtigt vil blive forstærket med en indledende pylon, sikkert herhenne i nærheden af rampen. Yes, der gik ned på 9 supply. Og der kommer en meget tidlig drone herud fra Zerg-spilleren. Han vil altså gerne se, om det bliver et 2-gate. Det er helt sikker på, det er hans intention med den her tidlige scout. Han vil se, om der kommer to gateways op, eller om han skal vente lidt mere senere og spille noget Cybernetics Core. Her frægt det han lige gjorde der. Han brugte altså simpelthen sin drone til lige at blokere positionen der, hvor at Myva ville placere sit gateway. Men Myva skyndte sig altså bare at smide det her over, så det var ikke meget tid han mistede. Men lige ved at Shingles han faktisk nåede at blokere positionen to gange. Det var meget frægt. Jeg har set mange gøre det ved Terran-spillere, hvor at man kan sende en arbejder hen og angribe bygningen derfra, hvor at den ellers ville få en opgraderet tech lab eller reaktor. Men jeg har ikke set det mod en Protoss endnu, fordi at de altså hurtigt kan placere deres bygninger på, hvilken side det skulle være af den her probe. Zerg spiller også meget, når de altså vælger at smide hatcheries op. Tidlig ekstraktor, som altså vil kunne give ham en nogle hurtige speedlinks, som gjorde ham rigtig godt i sidste spil, og det kunne godt være, at han går efter de der banelings igen. Vi ser altså, der bliver chrono-boostet en sellert ud her. Han vælger ikke at bruge det på sit Nexus. Han har faktisk gemt sit chrono-boost helt op til så meget, som han nu har de der næsten 70 energi på sit Nexus. Og det er altså et 2-gate, vi ser her. Men det har hans modstander Shingles altså også set. Shingles vælger altså befinde sig i basen herinde, da der kommer en komplet wall-off. Og det ser ud, som om der sker en lille fejl her. Nej, det er ikke en komplet wall-off. Jeg var lige ved at være bange for, at ham her Myva, han ikke kunne få sin cellert ud. Men der er altså et lille hul i væggen her, hvor der kan komme enheder ud. Man vil kunne placere en cellert her og holde en hel del circlings ude. Imens i Zergs base her, ser vi, at der bliver produceret circlings. Og en queen, der selvfølgelig kommer lidt senere, fordi han har valgt at få en extractor smidt op på sin på sin Vespin Geyser der, altså vælger at gå efter lidt senere build. Men her kommer de her meget tidlige cellert, altså ind i basen, og med kun 8 circling, så skal man altså have rimelig. Nej, han kan sgu godt klare det med den her queen her, vil jeg sige. Med queens range, så kan man hurtigt få et godt surround her, lad os se, hvordan det går. Men Myva han vælger klart nok at befinde sig uden for alt det her creep, der så altså gør, at Zerg-enhederne bevæger sig hurtigere. Men her ser vi, at de så møder hinanden, og der går hurtigt en masse units ned her. Og Myva han micro altså sin cellert der væk, da den er lige ved at dø, så han kan bruge den lidt senere igen. Og alle Zerglings går meget hurtigt ned. Her ser vi, at Shingles er lige ved at miste sin queen. Og her vil jeg sige, at Myva måske skulle fokusere på drones, og så bare sende to eller en cellert bare efter queen. Og her ser vi, at han går imod de der drones. Men der kommer altså flere af de her circlings ind, men er det nok? Circlings er jo ikke særlig stærke, og der går flere drones ned. Dronesne begynder at angribe cellersne. Drones ikke en særlig god angrebsenhed, men her kommer der altså en hel del af de her circlings, der altså omringer cellersne, og den her cellert slår en gang til sidst. Den er bare blevet totalt blokket af. Queen dør ikke. Jeg synes, det var lidt en fejl, at han ikke tændte én cellert konstant efter den her queen. Måske glemte han også at producere basen. Det var jeg faktisk ikke helt sikker på. Det virkede ikke, som om at han fik noget. Det virker ikke til, at han fik særlig mange meget forstærkning, da han var inde i Zerg-spillerens base, men nu har han altså blokeret sin indgang her af med en cellert, som han sikkert har sat på hold. Ja, det har en hold position, det vil sige, at den vil ikke løbe efter fjender, den vil ikke gå tilbage eller noget sted, den står der indtil den dør. Og her ser vi altså, at de her speedlings, de har altså fået opgraderet de der vinger, der altså er det visuelle tegn på, at de
er opgraderet med bedre hastighed. Her prøver han at slå lidt på den her, det her gateway, ikke nødvendigvis for at ødelægge gatewayet, men mere alt for at få Myva til at bevæge sig ud af basen, og altså åbne op for muligheden for at komme direkte ind til hans probe line her, med alle de her meget, meget hurtige circlings. Hvis vi ser på, hvad der bliver produceret, så er det altså hatcheriet her, der er ved at blive opgraderet til en lærer, sådan at vi kan få noget TR2 units, altså det kunne være nogle hydralisker, det kunne være nogle mutalisker, og der kommer faktisk først en Roach Warren, som man altså ikke skal bruge en lærer for, men der kommer også en hydralisk Dan der. En meget, meget stærk kombination, som mange søgspillere vælger at gå efter, den her Roach Warren hydralisk Dan kombination. Og en Overlord bliver sacket midt ind i basen her, den bliver altså offret til scouting formål. Og mens kommer der flere gateways op fra Myva, Myva som altså er op på et 5 gateway build på en base. Det er det er ret mange gateways til en base. Det kunne godt være, at han skulle se at få presset ud og altså få skubbet de der circlings væk, få sikret sig den store rampe her, men det er jo lidt svært, når man ikke har nok units til at dække de store områder, de der circlings kan løbe rundt om og flankere en på. Der kommer en overseer her, som altså kan smide changelings ned eller corrupt the building, så de kan bygge i 30 sekunder. De her circlings venter altså på chancen for at komme direkte ind i probe line her hos Protossen, men de møder altså, bliver ikke microet lige med det samme, så de møder altså de her Protoss units, som altså bliver delt op i to, holdt lidt tilbage, så han altså kan komme ind og, og hjælpe sin base, hvis det skulle vise sig at være et problem. Men her kan vi se, der går en pylon ned, der altså officielt lukker Protoss basen af, men med de her warp gates, som han har opgraderet, så kan han altså få enheder ind over alt på slagmarken, hvor han har det her sci-field. Og her kommer de her de har circlings ind, men de kan altså ikke komme helt ind i basen, fordi at de bliver fanget der. Hvis at Myva, han kan få et godt force field af, ja det kan han. Han fanger simpelthen de her circlings midt på sin rampe, og nakker dem alle sammen uden noget problem. Det var meget uheldigt for ham her Shingles, som altså troede, han kunne komme ind i basen, da Protoss-spilleren han efterlod den åben. Men det var altså en pylon, der lige blokerede den der. Det var altså rigtig, rigtig god killzone-agtig udfoldelse, der lige skete til der. En masse sentry, som man så skal virke for Myva til at kunne blokere en masse af de her Zerg-spillere af. Her går der Guardian Shield ned, der altså gør, at spiller ranged units gør mindre skade, og det er altså fordi, at han har fået Roaches op shingles her. Queenen går ned meget uheldigt, og der er så lige gået et hatchery op. Der går et par Spinecrawlers op, men det går noget tid før, at de vil kunne være fungerende. De bliver cancelled, dronesen bliver sendt væk, de her Roaches, de bliver jagtet rundt i hele Manation. Og det går altså ret hurtigt ned. Der er også stalkers med, som hurtigt kan angribe det med deres range på. Jeg tror, det er 6. Yes, det er det. Som altså er det dobbelt af, hvad de der roaches de har. Og imens i basen her, der ser det rimelig uheldigt ud. Der er 4 roaches på vej, plus de 2, der venter i basen her. Der er ingen queens, og det ser rimeligt uheldigt ud her for Shingles. Shingles, som altså mister den eneste her, han har tilbage der. Og Shingles kalder GG good game. Shingles taber altså denne runde, og den her runde går altså til Myva. Der står nu 1-1 i denne best of 5. Rigtig, rigtig flot blok der midt på hans egen rampe. Smider en pylon ned, så at hans modstander ikke kan komme ind i basen, og så lukker han simpelthen af med de der force fields. Det var helt sikkert der spillet det vendte. Hvis at Shingles havde fået